Hej så. Og velkommen til den her video. Og så er alle med. Ja, så begynder vi. Jeg har været i Tyrkiet i en uge. Og så har jeg købt slik med hjem. Men jeg tænker bare lidt, at vi bare skal begynde den for vi starter med den her. Vi tager den her. Det er en Turkish Delight med vandmelon og jordbærsmag. Ja, det er den her, jeg synes, det er rigtig godt i. Det er lige sådan her. Så tager vi bare lige en lille bitte ind. Så det ser sådan her ud. Jeg ved ikke, om I kan se det. Sådan er det, man. Kan I se det, man? Sådan er det. Men det er bare sådan her. Prøv nu bare lige. Det er rigtig meget. Ikke hvad med nogen jordbær. Den smager ikke en skid. Bullshit, man. Den smager af flormelis. Bare suge på det. Så suge det. Men jeg har sgu det ikke. Lortet. Så tag en ny til din bog. Det er en fucking bullshit, altså. Nej, men jeg synes, at jeg giver den 4. Jeg giver den 4. Kommer det lidt. Okay, det der sker her, vi skal til videre. Tofte Thailand. Bare tage lidt random. Okay, vi tager bare den her. Vi tager den. Der er rigtig mange slags, vi bare tager den blå. Vi tager den blå, rød. Men fuck, den farve. Rød. Oh shit. Det er orange. Jeg kan sætte mig ikke se farven. Ah, det må du, så må du mene. Og så er det her, jeg også. Det er sgu fake, det her. Det er fake ability, det her. Det smager meget af flormelis. Er det nok, fordi der er ikke flormelis på, ikke? Og så klip. Sådan. Så er der pomegranate til. Okay, fuck det, mand. Det her. Ja. Pomegranate her. Ja. Så vi tager bare lige shit her. Ja, der er sådan en mand. Nej, er det sådan her. Ja. Det klikker vi. Ja, det smager sådan meget godt. Ja, men der er sådan en mand i det, ja. Det må være godt. Ja. Det smager faktisk rigtig godt. Og det smager ikke skraldesmag. Og senere i udsendelsen eller videoen, der smager vi sådan noget jalla har sådan, ja. Og det her, det er sådan en overraskelse. Ja. Og det får I at vide, hvad det er til sidst. Ja. Ej, I skal ikke spole i videoen, ikke også? Det er bare mega ondt, hvis man gør sådan noget. Godt. Jeg skulle da ikke have det der. Nå, prøv lige at dreje rundt i det. Ja, så kommer vi så til den anden ting. Ja, og det er simpelthen... Giver dig 10, den er altså klam. Nej, det giver vi for mig. Jeg prøver lige at vise den. Jeg prøver lige at vise den. Så er det bare lige 10. Jamen, prøv at se den her, Søren. Den er pænere. Prøv lige at se, hvor ulykker den her. Ja, prøv at se det her shirt. Prøv at se det klamt. Det var sådan en masse. Det gider vi ikke. Så vi går bare tilbage til den surprise. Nej, vi går fandme. Vi har nogle masse bolcher her. Jamen, Vi har bare købt for sjov, fordi jeg ikke vidste, hvad jeg ville købe. Vi tager ikke de grønne. Det går godt. Vi starter bare med 2 orange her. Ja. Det er fint. Det er verdens 2 tastes der. Videre. Ja, det er fint. Videre. Ja. Den giver 29. Ja, det er jo. Der er en grøn her. Det ødelægger bare det hele. Hvad er den højeste taste? 58 sekunder. Fuck, ja, vi ses. Jeg melder lige tilbage, han ikke er færdig nu. Så er godt, så. Det smager bare. Vi ses. Fuck, jeg slukker lige kameraet. Vi ses. Så er der surprise party. Er I klar? Fik lige snart. Bob, er I klar? Tam. Nej, jeg skal have den i hånden. Tam. Det er te. Det er te. Det er Turkish te for helvede. Og det skal lige... Det er Turkish pomegranate te. Og det skal lige siges, Det er lyschokolade. 25% det her.
Det er lyserød hash. Det er hans mor. Det skal lige ses. Ja, det siger min mor, hun er meget forstand på chili. Du spil på bordet, din dumme hæk. Fuck. Jeg filmer lige nu, hvis vi lige ser den nice der. Det er fedt, okay. Got surprise for you. Don't you marry that hurt. Jamen, så siger vi kun, det vil han drikke en tyrkisk hash. Tak for det her video. Og du kræfter mig kun video. Vi har kun haft slikvideoer. Og I må gerne like. Ja. Og sub. Ja. Og del. Og kommentere. Ja. Og så må jeg også lige sub min kanal. Ja. Og han hedder på Instagram, det hedder han. Hvad hedder du Insta? Er det top 2406? Jo, jeg hedder top 2406. Og Snapchat 26. Nej. Mikkel Toft 24. Nej, 2602. Kan jeg fatte det? Jeg hedder Skovman0402 på Instagram, og jeg hedder også Skovbo på Instagram. Jeg har 2. Jeg sagde nok til 2. Og så har jeg faktisk også Snapchat, der hedder CHAROX0402 Cherox 0402. Men jeg står nede i beskrivelsen. Jeg skal bare fuck jer, man. Vi ses. Lort til mor.